den nye skole. Hej, hej, mor. Du er ikke alene. Der er en, der følger dig. Og det er helt på det rene. Han har det ligesom dig. Hvad tror jeg, vi skal have i skolen i dag? Måske skal vi fortsætte med skovprojektet. Ja, måske. Ej, hvad er det, der kommer der? Ej, hvorfor? Hvad delen med det? Ja, det ved jeg ikke. Han ser lidt mærkeligt ud, gør han ikke? Jo. Anton, er du klar? Morgen, 2B. Godmorgen. Det er Anton, og han skal starte i vores klasse. Håber, I tager godt imod ham. Anton, her på skolen, der har vi en skoleven. Og du har Jeppe som skoleven. Og der er lige en plads ledig til dig. Ej, jeg har ikke lyst til at være her. Der er mange. Ej, hvad hedder han? Hvad var det, han hed? Var det Jeppe? Ja. Og vi skal arbejde videre med vores skovprojekt. Og i dag, der skal vi tegne. Vi skal tegne den oplevelse, vi havde, da vi var ude i skoven. Du skal bare tegne noget, som du synes var sjovt, når du har været i skoven. Værsgo. Den der. Tegne? Hvad skal jeg tegne? Jeg har jo ikke været med i skoven. Ej, helt ærligt. Ah! Tegne det. Og hvad sker der? Ej, jeg vil hjem. En farveføring til dig. Han er lidt underlig, ham Anton. Ja, han er så. Tror du nogensinde, han kan blive vores ven? Nej, han passer ikke rigtig ind her. Jeg synes måske, det er en lidt fed trøje, han har. Ja, men den der hat, den passer ikke til vores. Gør den? Nej, det er du måske ret i. Han er lidt for speciel måske. Og så er der frikvarter. Vil du danse? Har du også taget den? Jeg har taget det sjovt, for at gå lidt rundt her. Anton! Anton! Kom herover!
Hvad skal vi lave? Se der er Lotte. Hej Lotte. Har det ligesom dig. Vi er ikke alene. Der er flere, der viser trods, og det er helt på det rene. Vi har det ligesom os.